Hej så alle sammen, og velkommen til den her video. I dag skal vi spille Minecraft Covermon. Og ja, det er bare sådan Minecraft med Pokémon, som bare hedder Covermon. Det er sådan en anden version. Og det skal jeg simpelthen prøve i dag. Jeg har aldrig prøvet det før. Og det bliver spændende at se, hvor langt vi kommer. Så kan vi trykke M her, for at vælge at starte. Og jeg har ikke lige tænkt over, hvad for en jeg skal vælge. Jeg tror ikke, nogen af de her, de er sådan særlig sjove. Så, altså, jeg har også spillet lidt Pokémon Go før. Jeg har en Pokémon Go. Så tror jeg Bulbasaur, Charmander kunne også være fed. Eller Squirtle. Jeg tror jeg går med Bulbasaur. Så kan man det her. Okay. Hvordan får jeg her? What? Okay. Hello, boy. Kom efter mig, min lille fine ven. Kom her. Kom her. Altså, du er godt nok langsom. Det der er helt vildt. Er det ikke en dude? Det er det så meget en mand. Press air, fight. Leech seed. Yeah. Så kan vi bruge Vine Whip. Kom så. Er den ikke død, eller hvad? Okay. Get demolished. Så bruger vi Leech seed igen. Nå ja, det der. Er det ikke det der, hvor han sådan gør noget underligt? Kom så, lad mig lige Vine Whip. Igen. Dør den ikke? Yes. Good buddy. Du er god, ikke? Level 11. Sgu da fedt. Hvad fanden er du? Du er sådan en ferret, er du ikke? Jo. Så kan jeg... Okay. 23. Nej, det er nok ikke lidt videre. Det er lidt for højt. Skal vi lige rundt og... Det er Score Bunny. Kom her. Jeg skal fange dig. Du skal være min. Jeg skal eje dig. Du er da ikke nogen Score Bunny. Jeg tror, at de der træer, det er så nogle, hvor man kan få Pokeballs på, så gror de. Dem vil jeg gerne lige hen til, lige hurtigt. Jeg skal også lige have noget mad. Jeg skal også spille rigtig normal Minecraft. Hvordan får jeg så de her? Okay. Så... Nej, ej, det var ikke. Kom tilbage. Nej, okay, hvad hedder det? Premier Ball. Så skal jeg så have Cover Ingot. Det bliver sgu også snart net. Jeg skal til at have nogle får han ting eller noget. Jeg ved ikke, hvad for nogle Pokémons der er. Men jeg tror i hvert fald, hvad fuck er det? Nå, det er sådan en der. Okay, vi skal faktisk lige finde for det bliver net, og vi kommer fuldstændig blandt nakket. Okay. Så er vi godt i gang næste dag. Vi skal lige ned og have noget sten, det kan jeg godt mærke. Så, nu har vi fået det sten. Nu skal vi bare lige crafte lidt. Vi skal have sådan en der, sådan en der, sådan en der, og sådan en der.
så også lige 2 af de her. Så hakker vi bare et nyt træ. Nå jo, vi skulle have den der iron ingot. Nej, ikke iron. Cover ingot. Og hælde den til vildt ud, den der. Hvad er du for en? Level 40. Det skulle lidt for meget. Mit skin. Jeg ved faktisk ikke, hvad du skin der. Vi skal lige have noget træ. Hvorfor skal vi lige have træ? Der er kul lige hernede. Okay, min hjerne er den hjerne ikke. Please sig der mere end en. Kom nu, please. Var der kun en? Jeg kan lave en skovl. Nå, men så skal vi bare. Jeg kan også lige prøve at fange en eller anden Pokémon. Vi skal lige have noget mad først. Før jeg gør noget som helst. Jeg skal også ned i en cave, så vi kan få noget iron. Jeg tror der var der ikke en cave spawn? Ja, jeg tror der var en cave spawn, jeg finder mig ikke cave spawn af. Ej, så sænker vi os. Vi skal også have vores dino og nakke nogle ting. Skal vi lige prøve at battle mod den her? Ej, det gør jeg sikkert lidt. Jeg er level 27. Sgu ikke så godt. Den der. Okay. Der er flere af de der balls. Den skal vi have et par stykker af. Hvem er herovre? Okay. Så ja. Vi skal lige ned i cave og finde en af de der kover. Kobblet. Er der en spawner lige her? Golden apple, diamond horse armor. Hvorfor tager jeg det her? Og jeg ikke se en hvad fanden er det der? Nå, er det ikke en af de der års? Jeg skal ud herfra. Jeg tager løbet. Hvad er du? Du er en Pachirisu. Jeg skal væk. Jeg skal have... Vi skal egentlig bare bruge 2, skal vi? Så, nu kan vi begynde at lave Pokeballs, og så kan vi begynde at tage den her med os og fange ting. Jeg ved sgu ikke, er der noget sjovt? Der var de her dumme normale dyr. Hvis I kunne finde et eller andet mega fedt som en Magikarp, og så kunne udvikle den, det kunne være mega sejt. Er der noget fedt herinde? Et Dark Oak biome. Hvis vi kunne finde et Woodland Mage, så skal jeg ikke der. Det kan jeg godt love, at det skal jeg overhovedet ikke. Ikke før jeg mindst har fået fuld Iron Gear. Nå, jeg skal huske ikke at overse de der træer. Jeg skal have de der Pokeballs. Okay. En Tauros. Eller en Minun. En Wooloo. Jeg skal have en Wooloo. Level 18, det er for meget.
Okay, hvis den er OK level, ikke? Så kunne det være så fedt. 26. Det er sådan alt for meget. Nå ja, der er også ting i vandet. Og hvad er det der? Græs? Og Encelosus, er det ikke det her? Go Bulbasaur. Hvad? Igen. Hvad? Hvad er det for noget? Ja. Du er blevet nakket. Ja. Nej. Nå. Vi skulle have gjort det der, hvor vi skulle have kastet lige inden. Det var ikke så godt. Men den gik dog level op. Okay. Så det der, det er en Lickitung. Det er det. Jeg er ligeglad. Nej, fordi det er ikke sådan røvsvært. Den er jo en... Okay. Det skal nok... Vi kan lige går og finder ting. Den her level 8. Nu. Skal vi prøve noget catch? Ja! Vi fangede den! Kom ud med dig, din... Hvordan vil jeg? Sådan her, eller hvad? Sådan her. Hov. Okay. En village. Den har bare ikke piltaster. Og det er sådan lidt irriterende, fordi så skal jeg trykke sådan FN, og så... WASD. Dig vil jeg faktisk rigtig gerne se. Hvad? Hvor er den henne? Nej, Pidgey. Der var du. Kom så. Paralyzed. Ja, jeg tror vi vandt den der. Tror jeg lidt vi gjorde. Vores Bulbasaur frem. Kom ud og kæmp. Vine Whip. Kom så. Nak den der. Fuldstændig dræb den. Okay, godt. Gik du level op? Ja, det gjorde du godt nok ikke. What? White banner? Og hvad er de her for nogle... Hvad er det her? Apricot. Og hvad er du? Jeg er ingen der med det her. Er det seeds? Jeg tror det er kraftigt at sige det. Nurse? Olives. Helt sikkert. Fik jeg den ikke? Pis. Vi lige lave en pickaxe, så vi kan... Nej, det er en knap. Det er ikke sådan lige meningen. Hvor fanden er pickaxen henne? Der. Gider kan der knap. Nogle hay bales. Så vi har mad. Okay, men en iron golem, okay.
Okay, nu er jeg nok ham. Kom. Så nu. Meget fået. 4. Okay, det er faktisk godt. Det er faktisk godt. Så kan vi jo lige lave en økse. Kom så. Vine whip. Det skal ikke, vi skal. Og man kan trykke R, hvis der nu kommer zombie eller noget mens midfight. Okay. Level 14. Allerede. Det er ikke allerede højt level. Okay. Skulle vi ikke lige se, om vi kunne finde en eller anden fedt. Ej, dig skal jeg ikke fatte med. Det kan jeg godt mærke. Level 8. Skal vi se, om vi kan. Ikke one shot. Vi vil gerne have den, vil vi? Vi vil gerne have en Pidgey. Det kan jo blive til en god en, men. Nej, jeg tror vi mere skal fokusere på level up. Nu skal det, desværre. Kom ind i min bold. Okay, det var lidt uhyggeligt der. Fedt. Kan vi lade flere fakler? Man, yes, okay. Jeg tror vi er good. Jeg kan ikke høre nogen monster sådan rigtigt, men hvis jeg kunne finde diamond, det kunne være fedt. Og det ville også være fedt, hvis vi ikke døde lapis. Okay, her er det lidt jern. Vi går ned til det andet sted ved lavaen lige om lidt. Okay. Jeg tror godt nok, jeg er heldig, at jeg ikke er død endnu. Hvor meget jern har vi? 16. Kan jeg heller ikke blive skubbet dernede. Nu er vi nede i en stor cave. Og det var faktisk ikke døde. Det er rigtig fedt. Jeg ved ikke, det er virkelig tidligt, men når du snakker om solen. 1, 2, 3. Væk med det der roots. 3. Der er kun 3, men 3 er også meget. Nej, den der. Jeg skal have et skjold. Jeg skal have et skjold. Den der skal jeg sikkert have.
En dawn. Åh! Må ikke gøre sådan noget mod mig. Det der, det var rimelig nøjeren. Okay. Skal vi se, om vi kan... Vi kan prøve at se, om vi kan fange den her haunter. Det snakker vi ikke om. Det snakker vi ikke om. Nej. Det må bare stå der. Men jeg gider ikke, hvordan quitter man? Run. Gider ikke. Run away. Skal vi bare prøve at catch lidt for sjov? Vi fangede den! Yes, vi har en haunter nu. Men jeg skal simpelthen op nu, fordi at... Ja, ellers så... Kan det være, at... Det ved jeg ikke, eller at dør, som mister alle mine ting og alt muligt, det gider jeg bare ikke. Åh nej, jeg håber ikke, jeg kommer op i en cave nu. Please ikke sige, at jeg kommer op i en cave. Ja, nu går vi op i sikkert nogle zombier, men nej. Hvis det skulle lade skål. Endelig vi er oppe. Lige der kom fra næsten. Okay, så det første egentlig vi gør. Jeg har ikke noget kul. Yes. Nå. Hos Bobber så er en liv. Okay, så det vi gør, det er at vi lige får noget træ. Og vi laver nogle af de her, og vi tager vores de her frem, og vi tager noget mere af det her. Hvad har vi ikke brug for? De her. Okay, nu tror jeg, vi skal gå efter hvordan nu? Diamant pickaxe. Nu har vi noget godt. Jeg tror lige... Hvordan er det, man får de der saplings? Kan jeg bare gøre sådan? Jo tak. Det kan jeg sgu bare. De der vil jeg også rigtig gerne have. Nå, jeg skal måske nakke træet. Det prøver jeg lige. Så går vi lidt videre. Har du sikkert til one-tap eller noget? Bah, immun! But Woolo is immune. Bah! Det er sgu da ikke fedt switch. Jeg tror bare lige, den lægger lidt med de der.
lyd. Okay. Nu tror jeg gør nu. Sådan. Shit, hvordan får man det her væk? Det der fylder element i skærmen. Hvor meget jern mangler vi? Mangler vi 2 jern? Ej. Det er sådan lidt fedt. Lidt ufedt faktisk. Love ball. Verdian ball. Premier ball. Ja, sådan der. Den der. 25. Jeg vil gerne se, om jeg måske... Et Psyduck! Det er et Psyduck! Skal vi måske lige... Go Bulbasaur. Den her kommer til at one-tap den sikkert. Græs er godt mod vand. Ja, det er det i hvert fald. Og du er helt vildt. Dø så. For helvede. Godt. Nu. Level 16. Nej, kan den evolve nu? Kom så. Ja. Ja. Ivysaur. Ja. Kom så. Hvad er du? Er du også blevet ansat? Okay, der er en til Psyduck. Det var... Kan I spotte den? Nå, der er det... Wow, der er en Poliwag. Ivysaur. Vine Whip. Kom så, Vine Whip. Fuldstændig nakken. Er det den? Hvorfor? What? Okay, det er faktisk... Kan jeg stå sammen med den? Døde den? Ja, den døde. Kom så her tilbage. Magikarp. Kom nu hurtigere for helvede. Ja, hvad level er du? 20. Vi skal fuldstændig nakke af. Men min så... Nej, men det kan jo ikke gøre noget, den er lort alligevel. Hvad den gør? Splash? Skade 1. Eller hvad? Catch. Nu er det nu, vi gør det. Premier ball. Kom så. Ja. Okay. Rulle 1 gang. Rulle 2 gange. 3 gange. Fik vi den? Vi fik en Magikarp. Nej, kan den allerede evolve nu? Det tror jeg kraftigt, den kan. Kom nu virke for helvede. Okay. Nu. What? Vi kan evolve den. Fordi den var allerede level 20, da vi fangede den. Og det her, det skal være det mest episke nogensinde. What? Den er grande! What? Okay, vi skal lige se, hvad abilitiesen... Det skal den i hvert fald ikke have. Hvordan... Dragon Rage. Nej, den skal Twister. Så skal den have Dragon Rage og Whirlpool. Kom så. Jeg bliver ved med at trykke F. Og det er nok dumt. Det skal jeg ikke gøre. Okay, nu har vi
Gyarados, Ivysaur og en Haunter, som kan godt se, hvornår vi kan bruge den. Så hvad er du? Den er god, den er god, den er god. Kom så med Reeve, jeg tror ikke du kan gøre så meget, men Thundershock. Gør et eller andet. Nej, jeg tror sgu vi ved den her. Press R. Altså, så siger vi bare run. Run. Ja. Siger den run away? Nej! Du må ikke skubbe til mine ting. Kom tilbage! I run away from the up and flee. Ja. Yeah. Godt, nu må du også komme her. Tak. Jeg fik et chok. Nu har jeg ligesom slået den. Kom så, bliv sur på mig. Bliv sur på mig. Bliv sur på mig. Ja. Please sig, du kan ramme op på en eller anden måde. Du står bare og kigger. Eller, så man lukker øjnene. De er faktisk gode. De der vivid chokes, eller hvad fanden det er. Er det hvad jeg tror det er? Hvad er det der? Er det ikke hvad jeg tror det er? Jeg tror lidt det var en Chansey. Men det er det godt nok ikke. Jeg har faktisk ikke engang lootet den endnu, det skal vi også lige gøre. Men jo. Jeg har fået en Gyarados og en Haunter. Det kunne være sjovt, hvis vi kunne... hvis vi allerede kunne få en... en Gengar i for enden af den her video, eller inden den her video slutter. Ej, ikke gør så meget skade, please. Okay. Nu tror jeg, at vi catcher den. Premier Ball, det er nok det bedste. 1, 2, 3. Ja, vi fik den. Nice. Nu har vi en Ponyta. Og den udvikler sig til Rapidash, men ja, der skal nok være lidt højere level for. Du er level 30. Du er lidt sejere her. Jeg føler lidt, du er. Skal vi tage den, eller skal vi ikke det? Jeg føler lidt, vi skal tage den. Okay, skal vi prøve at fange den nu? Men level 30 er jo sådan set federe end level 27. Okay. Vi fangede den. Full house. Hvad gør det? Tror vi kunne smide den her ud? Stomp skal vi ikke have, vi skal Ember. Og jeg tror lidt, jeg tager Dragon Rage ud for Brian, fordi at jeg tror mere, vi har brug for water ting i stedet for Dragon, fordi at altså vi møder jo flest fighting types.
Så vi lige kunne se. Hvad hvis jeg... Hvad hvis jeg... bruger den her, ikke? Bruger Brian. Bruger Brian, kom til Brian. Okay, og så switcher vi til vores gode Ponyta. Fordi så er den så ikke stadig med i battle. Er den ikke det? Det tror jeg sgu den er. Bruger vi Ember. Det tror jeg godt. Ja. Kom så igen. Lad mig gøre det igen. Okay, det skadede ikke en skid. Nu burde du dø, ikke? Ja. Okay. Går du level up eller noget? Eller noget fedt? Nej. Muligheder. En Score Bunny. Level 27. Ja. Ej, det skal vi nok. Switch. Gyarados. Okay, Gyarados, hvis du ikke kan tage den der lille mide ting, så er du godt nok en dårlig Gyarados. Ej, kom nu lige. Tak, nu bruger vi Whirlpool. Ikke. Et HV! Jeg prøver lige at begive mig ud på en vej hen. Ud. Og finde et eller andet sted, hvor vi kan finde en matchup eller noget. Gad jeg godt en psychic type. Der er et blåt træ. Nå, det er great balls, vi kan få så, ikke? Det kunne være så sejt. Vi kunne få en great ball. Så er i hvert fald nemmere chance for at fange ting. Så, vi skal lige så. Kom nu for helvede. Sådan der. Okay. Så. Vi har lidt en grass type. Jeg kan godt lige lave sådan en, hvor vi har sådan lidt af hvert, sådan noget, du ved. Green types. Eller ikke. Hvad fanden snakker jeg? Grass types. Og lidt. Hvad er det her for en træ? Grass types og lidt water og fire og sådan lidt af hvert i stedet for at have. Lige nu har jeg jo 2 fire types. Men jeg kan også få den ene væk. Tag den ene væk. Okay, det her er en cave. Der er vel noget. Der er en Joltik. Er det ikke de der kan sidde på en skuldre? Tror jeg faktisk det er. Vi har så meget på. Men ja. Så stop med det der. Det kunne være meget fedt, hvis du... Ej, den lægger lidt der. Ja, nok ikke sådan, man skal gøre, men... Det var godt. Okay, nu har vi 3 pink apricorns. Gider vi have det? Og vores ting, eller vores Pokémon er næsten fuld health. Men ikke lige. Der er en Pineco. Den gider vi jo have. Jeg kan finde noget lidt federe.
en, hvad nu det hedder, de der altså normal type, hvad skal jeg egentlig bruge den til? De er godt mod psychic, er det ikke? Okay, hvad er det der tager damage? Er det dig? Setagoon. Okay, nu er det det der, der er en skovgrund. Nu er det der mos og de der random cup. Okay, hvad er det nu der tager damage? Er det dig? Du er lavet af lava. Hvordan fanden kan du tage damage? Hvor er du henne? Hvad hedder du? Der gider jeg ikke have. Jeg er skræm. White apricot. Var det kun de der? Nå, men er det bare normal types, man kan finde i den her? Så gider jeg fandme ikke være her. Jeg hader normal types egentlig. Hvad er det her nu? Ikke en af de der underlignende. Burn heal. Okay, vel, jeg skal lige se. Kan man plante de der? Det kan man faktisk. Hvorfor er der, altså, er der en til brand? Nå. Måske skulle jeg faktisk lige lave en bucket. Og så lige finde noget vand. Hvordan er det nu, man laver den der portal? Ud af... Ud af vand og lava, jeg kan virkelig ikke huske det. Ja. Ja, nej, lad være med det. Nå. Ja, det kan jeg jo også. Lad os bare tage det her. Jeg tror... Synes jeg godt, at... synes det kunne være sjovt, hvis det her det kunne være sådan en lille serieagtigt. Så spillede jeg det her. Og så blev det til sådan en serie-agtigt, hvor jeg... og så laver jeg nogle videoer. Og så... Ja, så blev det til sådan en miniserie. Og så får jeg en god verden, og så... Ja, så bliver det til sådan en fed serie. Synes det kunne være sjovt, skriv noget i kommentarerne, hvis I synes det kunne være fedt. At lave sådan en miniserie. Fordi det synes jeg kunne være sjovt, men jeg vil ikke lige med jer. Det må jeg lige selv bestemme. Skriv noget i kommentarerne, hvad I synes. Er den sneasel? Den kunne jeg faktisk godt bruge. Nej, jeg har ikke lige brugt... Jeg har en iron! Yes! Eller har 2 først. Det bliver meget. Så er der gravel. Der er en magic harp. Okay. Er det level 2? Og den skal jeg ikke have noget af. Den er det godt nok. Skal vi lige have noget flint? Det vil jeg gerne have. Det fik jeg. Men I kan også skrive, hvad jeg ellers skulle spille. Jeg kunne spille et Clash Royale. Jeg kunne spille mere Minecraft, bare noget andet. Jeg kunne spille Ark, hvis der er nogen af jer, der kender det. Kunne vi lave sådan en fed video af det, hvor jeg spiller Ark. Eller Roblox, eller whatever I synes. Det skal jeg bare skrive ned i kommentarerne. Okay, hvis det her ikke er rigtigt, ikke? Så bliver jeg sur.
Sådan der, okay. Var den for høj? Det var mig, den der ikke lige lidt for høj. Okay, vi er... Oh, fuck. Jeg har ikke noget gold. Så skal jeg måske lige... Mit golden apple frem. Jeg skal have noget gold. Jeg skal have noget guld. Det er en gasly. Ikke noget med ghost. Det er godt med ghost. Okay, her er det guld. Der er ikke noget der efter mål. Og der er gas. Jeg skulle måske lige tænke lidt mere, før jeg gik herind. Du har ikke nogen venner, vel? Tak. Nå, har jeg nu 10, det kan jeg lave. Jeg mangler lige 9 ingots mere. Så er vi godt. 12, jeg skal have 18. Det må være nok det. Ja, 26. Okay, så... hvor er ingoten? Den er der. Og en til. Og så laver vi en skru. Så tager vi dem på. Og så burde vi være godt. Nej, nej, nej. Ej, du... Nej, nej, nej. Sådan der, okay. Vi bruger Nightshade. Fordi Ghost er godt med Ghost. Det tror jeg havde ret i. Så prøver vi bare lidt. Er det et eller andet tier? Et eller andet? Jeg har så meget. De her kan gå væk. Gas tier. Det har det ikke. Nej. Det har det ikke brug for her. Okay. Der skal ikke noget. Vi kan lige tjekke stedet lille smule ud. Og se om vi kan finde fortress. Det var rigtig fedt. Nå, det kunne vi så ikke. Vi prøver at gå den her vej. Den er lidt mere sikker, hvis jeg skal være helt ærlig. Jeg skal bridge over alt muligt. Chok. Det er det der hul, der bare var der. Vi laver lige det sygeste parkour her. Og lige ser. Bare lige om vi kan finde et fortress. Kan jeg vide om der er nogle fede Pokémons heroppe i nether? Altså jeg gætter på at der er sådan noget som en ildting, sådan en McMortar, eller som vi lige så de der Gaslis. Det er noget. Nej, det er det ikke. Nå. Så har jeg i hvert fald set det spawn. Jeg tror ikke, jeg vil være med i nether, fordi nether det er lidt farligt. Sådan.
Ikke om det vil være lidt for risky at være nede. Så jeg trykker tilbage i oververdenen. Nu har vi i hvert fald set spawnet. Vi har netherportalen her. Jeg tror ikke vi skal gå alt for langt væk, fordi at altså, hvis vi skal nether igen, skal vi jo også Undarmaka. Ja, hvis vi skal i nether, skal vi også være lidt tæt på, ellers så kan jeg... Så må jeg bare finde en ny en. En ny netherportal, lave en ny netherportal. Hvad er du? Nå. Det er bare eller noget mærkeligt. Ja, hvad er du? Du ser da meget sådan... Nej! Okay, nu går jeg lige tilbage. Nej! Hvad? Hvad? Hvordan er I kommet her? Ikke så. Det er ræve. Det er ikke en eller anden fed dino, vel? Endnu en magic apple. Nå, det er bare en tom. Den to der. Corpish. Og hvad fanden? Skulle vi måske slå base halvt rundt omkring? Det skulle vi måske. Ja. Jeg tror lige, jeg tager de her. De her herovre. Mhm. Okay. Men det blev så alt for den her video. Håber I kunne lide den. Og så må I huske at like og subscribe. Husk at skrive i kommentarerne, hvis jeg skulle lave en serie ud af det her. Eller hvis I synes, jeg skulle lave om et andet spil. Hej hej.